En funktion er en tabel, der viser sammenhæng mellem forskellige ting. For eksempel sammenhængen mellem, hvor mange par sko jeg køber, og hvor meget jeg så skal betale. Hvordan finder jeg en funktion ud fra en tekst? For eksempel, at jeg køber 5 par sko, og så skal jeg finde ud af, hvor meget jeg så skal betale. Vi laver et koordinatsystem. 1, det er 250, så går vi 1 op, så finder vi så, hvor meget 2 par sko koster. Det er 500. Igen, 1 op og 1 hen, så har vi fundet prisen for 3 par sko, og sådan bliver vi bare ved. Skæringspunktet er, når 2 funktioner skærer hinanden. For eksempel i et koordinatsystem, så er der her 2 funktioner, som har skæringspunktet lige der.